Det er landet, ikke så? Ja, ja, vi kender han lige. Bang! Jeg fik dig! Og så løber han. Så lige ved, det kommer koldt bare kønt. Det er sgu ikke undervejret, der er en, der gør det. Det, der er så svært, det er at få svinget forbi duen, inden man afgiver skud. Hvor langt foran, cirka? Jeg vil sige, langt foran hold, det er jo en diffus ting, fordi det kommer hen på, hvor hurtigt du svinger. Ja, ja. Og du kan jo gerne tage den op til kænd, og den skal jo ind i hakket her. Og kænd, det er så godt ud. Og så skal I læne jer en lille smule fremover. Der, nu skal lige have den der. Og så trykker du den der frem. Og så er det den forreste afslag, og så skyder du lige den. Følger banen og går forbi den og skyder. Ikke også? Spændende. Prøv lige. Klar? Hey. Det er svært, det der. Det kan jeg se. Det kommer hurtigt ud, mand. Og du må afsikre. Og så bestemmer du. Og klar. Og efter. Kan I se, hvad der sker? Det er dobbelt, han. Hej, det fik vi, ikke? Klar. Yes. Sagde du, du var klar. Yes, mand. Er det fire misser? Puff. Puff the magic dragon. Ja, husk jo, du nåede, hva'? Du nåede godt. Klar. Og så forbi. Kom. Godt, Lasse. Okay. Godt. Lidt højere, Lasse. Klar. Allerede begyndt at lide. Og så sige højt klar, for ellers kan han ikke høre dig. Klar. Sådan. Du havde ikke holdt på den. Men det var for det var der. Det var hjemme med hurtigt aftræk i hvert fald. Skynd så skynd. Det er ligesom Malle i sengen. Som Louis han siger, det er en lang. Der op. Nu skal du, nu har du skudt din prøveskud. Nu skal du gøre det. Hold da kæft. Hvad er det, hvad han siger? Nu skal du gøre det. Altså, nu skyder du lige så snart du er op ved den. Du skal ikke stå og se den 2-3 gange. Nej. Har du afsikret? Yes. Du er dum og dårlig. Det er det, at du kan holde på, den skal du. Nej, hvor satan. Er det kvæl? Er der ikke endnu? Det er glaskæbe. Det var alle fem, ja. I skal huske det der med, at den stiger stadig, når I trådte af. Ja, den skal lige forsvinde under. Den kommer op, og så lige op på den. Har I alle spurgt efter lygtepælen og i cykel? Hey! Hvad så? Thunderforce! Kan ikke se en skid her? Så lad være med at svinge op i solen, mand. Til for... Klar! Ja, det er også fint. Det har vi ej. Ja! Ja, det er det. Ja, det er det. Buk. Du kan være med, Valle. Hvad er det nu? Ej, nu går nerverne i. Ja. Klar! Ja. Det er godt nok nedlagt, de der lille runder. Ja. Udmærket, Batte. Har du lige fundet noget, du er god til? Ja. Ja. Og efter. Kom! Kom i, hvor hurtigt ud af. Den er lige bag. Den er lige bag det. Kom. Klar. Fuck! Kom, der var en, der gik. Allah Akbar! Wow, Akbar! Hvordan? Hvordan? Det er første... Det er første, der er det var langt under, ikke? Med nej, det gjorde sgu da ikke. Den sagde henne i skur. Det kunne jeg da godt mærke. Det kommer slet ikke med op. Nej, det gjorde du ikke. Det er man nødt til at komme af skyden. Klar! Det skal man ikke tænke det her. Det er svært at lade den, ikke det? Ej, du har ramt en indtil videre. Ja, det er udmærket. Det er jo lige i røven, så. Op her.
Endelig. Hvis han også havde plukket den, så havde vi været på den jo. Nå, vi kender det. Det er god p. Tre træffer. Klar. Sådan der! Nej, hvor er det sidste? Nå! Vil det dig? Nej, det er dig. Sådan der. Det er stærk. Jeg kan være, at det følger med. Ja, pres på det her. Nu brænder det. Gule spanioler. Klar! Der røg jeg indsatsen. Nå, den røg jeg af. Ja, det gjorde du. Det var solen. De letste. Versuchung. Sej, det er sjovt. Det er vigtigt, det er så klar. Det er utrolig vigtigt. Nej! Skal du så spille som tredjepladsen? Jamen godt. Nej, der er ikke mere at gøre. Så her, er det vind eller forsvind? Ja, et skud i hver. Pis! Det tror jeg til mig, når den er. Så må de dele præmie. Ja. Ja, præmie. Jeg ser, hvordan står der hans eks-militære støvler. Ja. Halløj. Nej. Det må være en skuffelse. Man kan se det. Man ser det i hans øjne. Han hader sig igennem filmen. Hvad er det der? Bibi-bibi-skilde tricks. Han kan være i. Du skal afsætte dig. Nej. Det lykkedes dig. Du blev malle på en første, OP på en anden, Vatte på en tredje, Vuk på en fjerde, Kong AP på en femte. Ja, Kalle på en sidste. Glaskæbe. Ja, fedt. Og en kommende politimand kan ikke ramme. Panseren, dyr. Syvende. Hvornår er det? Hvornår er det? Åbne munden af igen. Nej, vel ikke. Åh, det er jo zoom. Det er en lille land. Du er her something in my teeth. Jokey, joke maker. Louis, prøv lige at film de to skvatte derovre. Prøv lige at se de punge. Hey, kaptajn Torso. Er han ikke ved at få hængepatter? Kan han jo ikke. Ja, det kan man godt. American women are so easy. See, yes, Tony. Yes, Tony. I got the mic for that. But you're not cheap and easy. Prøv. Det ser hak fisk i, men han kommer op eller hvad? For helvede, det er jo fandme en fredagsfilm. Hvorfor gør den det? Kan du ikke slå op øjle over, vel? Jeg har ikke noget. Ja, det her, det er noget kuldt. Bare tag dig bedst. Jeg tænder på den røde, ikke? Hvad sker der eller hvad? Ja, de der billeder, du har sat ind. Her har vi den store fluekonge. I fuld gang. Kroget et eller andet over bagved. Thank you.
er altså sendt igen. Det er ikke mig for helvede. Hvad er det, du har fanget der, OP? OP for helvede. Åh ja, det var dig, Lasse, ikke? Jo, det var dig, der hævde det. Det var dig, der hævde det. Det var dig, der hævde det her egentlig. Jo, det var det. Hold op. Og nu prøver jeg at se, om jeg kan redde det. Hold op, det er OP.